der bremses op til i hvert fald halv motorvejshastighed i sydgående retning, og så ekstra rejsetid. Transportministeren har nægtet at lave beregninger af en udbygning af E45. Men nu har vi selv fået det lavet, ikke? Så vi kan sige med sikkerhed, at det er en langt bedre løsning at udbygge E45. Procesmæssigt så er der mange alternativer, der er blevet afvist tidlig i processen. Og man kan sige, at siden da så har man spolet sig ind på et alternativ, og det er så over årene vist sig at blive væsentligt dyrere.